Ja, mit navn det er Peter Hammelsvang, og jeg er i dag kommet besøg hos Ragnar Johannesen. Og Ragnar Johannesen, han er også medlem af bestyrelsen Tistrup Erhvervs- og Borgerforeningen. Og Ragnar, hvor mange år har du egentlig været det? Jeg har kun været der et år. Jeg overtog kasserjobbet efter Lars Lindblad sidste år, så det er nyt. Men ellers til daglig, hvad går du roder med til daglig? Jeg arbejder med økonomisystemer. Jeg har været konsulent og programmør i økonomisystemer siden 97. Ja. Så det er mange år efterhånden. Hvad betyder det, at du kommer og bo udenlands, indlands eller hvad? Jeg er jo lidt hjemlig vant, så jeg kommer ikke rigtig ud. Ikke fysisk i hvert fald, men elektronisk gør jeg jo, fordi i dag er det dejligt nemt at hoppe på en maskine, om den står på Grønland eller den står i København. Det er sådan set lige meget, det tager et spids sekund, så jeg styrer det hele hjemmefra. Ja. For at komme tilbage til bestyrelsen i TEB, hvad er din daglige virke i den? Hvad går du og arbejder med i bestyrelsen? Ja, altså i bestyrelsen er jeg kasserer. Det er selvfølgelig med nogle biler ind og ud og sådan noget frem og tilbage med nogle beløb på nogle konti. Men udover det, så har jeg også ansvaret for HTC udviklingsplan. Det vil sige, det er mig, der har kontakten til formanden derfra. Ja. Arne Hård Hansen. Så, ja. Ja. Jeg tænkte også på, hvor kommer udviklingsrådet ind i den her udviklingsplan og alt det, I arbejder med? For I må jo have en samarbejde, borgerforening og udviklingsrådet. Altså udviklingsrådet er jo, kan man sige, det er jo bindeledet mellem kommunen og så borgerforeningen. Ja. Så der ligger jo et, hvad skal man sige, der ligger en udviklingsråd derinde, som er sammen med Høje, Horen og Sig og Tistrup, de fire i den samme udviklingsråd. Og det er Erhvervs- og Borgerforeningen, som udpeger de to, som sidder for Tistrup i udviklingsrådet. Ja. Så det er den vej rundt, det kører. Men ellers dine opgaver, hvad har det været her den sidste år omkring alle de cases, I er i gang med? Ja, altså jeg har været lidt, altså det sidste år har jeg været med i udviklingsrådet, eller hvad hedder det, jeg har holdt Tistrup udviklingsplan også, og sat i bestyrelsen der også. Jeg har først trukket mig her i januar måned fra DA. Ja. Så der har jeg jo haft en, hvad skal man sige, en dobbelt rolle. Ja. Men der har det jo været primært at få nogle af de ansøgninger lagt frem, få dem klargjort og få gjort de forskellige indsatsområder for, men klar over, hvordan og ledelse skulle foregå. Og det har været lidt op og ned ad bakke, fordi at Varde Kommune har ikke været helt klar i spillet omkring det. Nej. Så de har heller ikke selv været helt klar. Så det har været lidt frem og tilbage med de der ansøgninger, der skulle køres der. Men det har sådan set primært været at få lavet de der, og sørge for, at der kom nogle ansøgninger til Varde Kommune, sådan så vi kunne få nogle af vores projekter sat i luften. Ja, og hvis vi lige siger de projekter, som er i gang nu, hvad er det for nogle projekter, som I har gang i nu lige? Ja, man kan sige, at det er helt store, der tager hele opmærksomheden lige i øjeblikket, det er selvfølgelig anlægget, hvor der bliver arbejdet på højtryk nede med, hvor Christian er rigtig godt i gang. Og så er der selvfølgelig Tistrup Byskov, som Carl Christian er og company er i gang med. Og så har der været nogle andre projekter også, rekreative steder ude ved Højet derude, ude ved Letbæk Sø derude. Og så er der en synliggørelse af Højet Tistrup også, hvor Henrik Kok er i gang med at lave en fælles hjemmeside for foreningerne og for Højet Tistrup. Det er sådan set primært dem, der har kostet lidt penge i hvert fald, hvor der er blevet sponsoreret penge fra. Og så er der Velkommen Til. Det er et projekt omkring, når der flytter nogle nye til gaden, at vi så er sikre på, at vi får en budt godt velkommen og får den informeret om, hvad er der egentlig i området, som kan være interessant for dem. Og så har Tony Nikolajsen været i gang med folder til stier og ture i omkring Tistrup. Så det er sådan det primært de projekter, der har været der er gang i lige nu. Ja. Og man kan sige, du sidder jo alene af noget med, at der er en gruppe omkring her, hvor Arne Hård Hansen er formand. Hvem sidder med i den? Der sidder Carsten Mortensen, som er kassereren der. Og så er der Torben Hård og Gunnar Allenor. Det er de fire, der sidder i den bestyrelse. Der. Ja, eller er det en udvalg, eller er det en bestyrelse? Eller? Det er en bestyrelse for et udvalg, fordi det er et udvalg under Tistrup Erhvervs- og Borgerforening og Høje Sogneforening. Fordi det er de to lokale, der er, som den hører under, fordi vi har valgt at arbejde sammen med Høje omkring at lave den her udviklingsplan. Jeg synes, når vi er i gang med at snakke lidt, kan godt blive lidt forvirret for folk, det er også, hvordan udpeger man en den der udviklingsråd der, HHST, hvor vi har nogle repræsentanter. Hvordan udpeger man den i Tistrup? Ja, det gør man ved Erhvervs- og Borgerforeningen. De peger på, hvem det er, de gerne vil have til at sidde der i. Og der bliver skiftet ud hver anden år, så man sidder 2 år ad gangen.
Og det er erhvervsborgerforeningen, der styrer dem, ja, de to personer. Det vil sige, at i teoretisk set kunne der godt være nogle medlemmer, der også er medlem af bestyrelsen for TEB, eller hvad? Det kunne det sagtens være. Ja. Altså man kunne godt sidde begge steder, men det har man valgt ikke at gøre. Det tror jeg ikke, der er nogen, der har gjort, der har sat begge steder, både i erhvervsborgerforeningen og så i udviklingsrådet. Hvad er sådan status nu lige omkring jeres plan? Jeg kan se her, der er fire indsatsområder, hvor I har kunst og aktiv naturen, byens liv og synlig. Der sidder nogle forskellige folk. Hvad er status på det lige? Jamen status er jo, at vi har, som sagt, Ben Peter Larsen, han sidder som indsatsområdeleder, ja, for kunst. Og så har vi Carl Christen, som har været for aktiv i naturen hele tiden. Ja. En synlig forbindelse af byens liv har ligesom været... Dem har jeg sat med sådan med venstre hånd i en periode, og nu har vi så fået Ansgar Hansen ind, som vil tage en af dem i hvert fald, ja, af de områder. Så har vi stadigvæk en stående åben. Men det, der er i det, det er jo sådan set, at det er vigtigt, at der sidder en formand, som ligesom kan sørge for at holde gang i de projekter. Både holde gang i dem, men også hvis der er nogen, der har nogle problemer, nogle udfordringer med de projekter, de arbejder med, at de så har en, de kan spørge, som så igen kan spørge kommunen. Og der har vi fået en rigtig god forbindelse ind til kommunen, og kan få nogle svar der og få hjælp på dem her. Så det vil sige samarbejde mellem kommunen og så de organisationer omkring det her i Tistrup, den er egentlig okay? Det synes jeg, det fungerer rigtig fint. Ja. Altså vi havde på et tidspunkt, havde vi jo borgmesteren og Thomas Djarp ude til et lille møde for at høre, hvordan og ledes vi greb det her an. Og det, ja. Så det er, den er helt, det kører rigtig fint. Så lidt om alle de projekter, som du har koordineret før, jeg nu er der Arne Hård Hansen, der sidder der, men ellers, er du tilfreds med, som det kører? Altså det, der er den store udfordring med sådan nogle projekter her, det er, at det tager jo sindssygt lang tid. Ja. Altså hvis man kigger på den første idé, som opstod, eller da idéen opstod med den her udviklingsplan, det var Henrik Koch. På det tidspunkt, der sad jeg i udviklingsrådet, en af de to repræsentanter, som erhvervsborgerforeningen har peget på, eller udpeget. Og det var helt tilbage i oktober i 14. Ja. Så man startede i oktober 14, hvor ideen kom, og vi fik lavet udviklingsplanen. Altså folderen, den var først klar i november 15. Der var gået godt et år. Ja. Og man kan se i november 15, og så er det faktisk først her sidst i 16, hvor ansøgningerne egentlig bliver godkendt, altså hvor vi får nogle penge fra, eller får bevilget nogle penge fra kommunen af. Det tager godt et år. Og så inden de så kommer i gang, det tager så også godt et år. Så man skal være meget tålmodig, synes jeg, med de projekter. Det synes jeg, det har været den største udfordring, i hvert fald for mig. Jeg har, ja, lidt damp en gang imellem. Ja, men det er vi andre, der har også. Ja. Så det vil sige, at fra tanke til handling, der er så lang tid. Det er rigtig lang tid. Ja. Altså. Men generelt så er du tilfreds med den måde, du bliver kørt på nu? Ja, men det er jo en fornøjelse at se. Det er jo en fornøjelse at se, at alle dem, som har lagt ord til og lagt idéer til, at de også kørt dem ud i livet og stadigvæk hænger på, selvom der er gået så lang tid. For det kan man jo ret nemt miste interessen, hvis der er gået to, ja, år. Ja. Så på den måde, ja. Wow, og her til sidst, vi skal til at slutte af. Er der nogle ting, du har, du lige af med? Ja, altså det vigtigste, det er jo sådan set, at med alle de projekter, der bliver lavet her, så er det jo utrolig vigtigt for os, at vi får kontingenten. Ja. Så vi får nogle penge ind i erhvervsborgerforeningen, og kontingenten, det kommer selvfølgelig af masser af medlemmer, så derfor vil jeg gerne opfordre til, at så mange som muligt melder sig ind i erhvervsborgerforeningen, når de nu kommer rundt her i løbet af næste måned, halvanden, at de vælger at melde sig ind i erhvervsborgerforeningen og betale det kontingent, fordi der kommer nogle udgifter til noget vedligehold, og man kan jo se på de projekter, der er der, altså både anlægget og byskoven. Altså der bliver nogle vedligeholdelses, både timer, men også i kroner og øre. Så meld jer ind i erhvervsborgerforeningen. Vi har brug for de penge, så vi kan blive ved med at have en flot by og en pænere by. Tak for interviewet. Okay.